Hej og velkommen, og i dag der er vi igen på vores singleplayer verden her. Men vi skal skynde os lige have bygget det færdigt, kan jeg se. Solen den er ved at gå ned nu. Jeg skal i hvert fald lige gøre sådan her. Skal vi også lige... Vi skal i hvert fald lige hurtigt have gjort det, så der ikke kan komme zombier ind. Er der ikke lige hurtigt et træ hernede? Jeg skal lige se, om vi kan nå dem herop før. Det er helt mørkt. Der er et træ lige hernede. Jeg havde en seng, godt nok. Om i dag der regner jeg med, at vi bare lige skal have bygget vores hus færdigt. Lige til at starte med i hvert fald. Skal jeg lige sætte lige hurtigt et ur i gang her. Sådan der. Lad os sætte det i gang. Håber at der lige er nok træ. Der er 2 endermans der. Det er rigtig hyggeligt. Har jeg ikke nogen fakler? Det kan jeg i hvert fald lige hurtigt få så. Skal også lige her. Og jeg har sgu da en seng, hvorfor... Så håber at jeg ikke bliver vækket af en hel masse zombier, der står under mig. Det gjorde jeg ikke, men en anden var i hvert fald. Nå. 3. Super. Okay, men vi skal have skaffet noget... Oh shit. Hvad har gjort jeg? Wow. Det er ikke så tit, at jeg oplevede, at der var så mange endermans. Det er sådan rundt om en. Nå, vi skal have noget træ nu. Så regner med, at vi lige går herover. Kan vi godt lige sætte sådan der. Sådan. Der er nogle griser. De kan lige så godt dø med som. Sådan her. Hvor er du henne? Jeg kan høre hende, jeg ved bare ikke hvor det er henne. Jeg skruer lige ned for døden her. Sådan der. Jeg regner med, at vi skal bygge et stort hus i dag. Eller måske ikke lige i den her episode. I næste episode, måske. Lidt lag der. Om ikke så længe, så skal jeg også starte noget ticket let's play. Jeg skal bare lige have fundet ud af, hvordan man laver tingene. Altså, jeg ved ikke så meget om, hvordan det fungerer, alt det der
alle maskinerne, og så det skal jeg lige have fundet ud af på et tidspunkt. Men det lærer jeg jo selvfølgelig også senere vej, når jeg begynder at spille Ticket. Jeg kan nok spille det en lille smule, men det har været mest for sjov, sådan bare lige at have bygget nogle hus, fordi man har jo alle de der andre materialer, eller klodser, man kan bygge ud af. Det er det, jeg sådan gjort mest med Ticket. Jeg tror bare lige, at når vi er færdige med den her økse, så går vi tilbage. Så vil jeg også få fældet en del træ. I hvert fald nok til vores hus, tror jeg næsten. Nå, måske ikke helt, men det er set på i hvert fald. Jeg regner med måske et loftet, det skal være sådan nogle bjælker, der går den der vej der. Det kunne se meget fedt ud, synes jeg. Jeg regner også med, at jeg nok vil måske i mine og sådan noget, når jeg ikke optager en gang imellem at finde materialer, og jeg skulle også snart til at starte med den der hvor jeg bare bygger, mens jeg kigger på. Det bliver nok nogle afsnit, der sådan bliver delt op, ellers så altså sætter jeg bare hastigheden højere op. Jeg fælder de der træer, så smutter vi tilbage. Så er jeg også 64. Så jeg havde tænkt mig at bare bygge, og så hvis I gider. Jeg tror ikke, at det bliver lige her forløb, fordi at, der skal jo være nogen, der... Jeg tænkte på, at så skulle være nogen, der skrev, hvad de synes, jeg skulle bygge. Når jeg ikke rigtig har nogen seere lige nu, så kan jeg ikke rigtig gøre det jo. Det må være en gang, når jeg forhåbentlig får nogle flere, der ser på min kanal. Men det kommer nok på et tidspunkt. Jeg ved ikke helt, om jeg skal lave en intro til min kanal her. Og jeg skal i hvert fald lave sådan baggrund, eller hvad man kalder ind under min kanal der. Så det ser lidt mere pænt ud. Og jeg håber ikke, at det er alt for slemt med min computer, når jeg blæser den. Men det kan jeg altså ikke gøre noget ved. Så skal jeg have købt en... hvad hedder det? Man kan købe sådan en blæser til computeren, hvor man sætter computeren ovenpå. Jeg tror, at det vil hjælpe lidt, bortset fra at den larmer også sådan en lille smule. Men jeg skal lige ind og have lavet en økse. Men jeg kan jo selvfølgelig også starte den her let's play, eller let's build, eller hvad man skal kalde det. Hvor jeg bare selv finder på noget her til at starte med. Det kunne jeg selvfølgelig godt gøre. Og jeg elsker Minecraft musik. Og jeg hopper lige op her. Jeg fejler godt nok til det her lige nu.
Og grunden til at jeg vil lave de der, hvor jeg bare bygger, det er for at så skal jeg ikke sidde og snakke hele tiden og tænke over hvad jeg nu skal snakke om, men fordi det er ikke så meget at snakke om lige her i dag. Jeg havde bare lyst til at optage. Jeg er alene hjemme, så det gør ikke noget, hvis jeg råber lidt, men det skal jeg så åbenbart ikke. Det har jeg ikke lige brug for lige nu. Det kan også være, at en gang imellem, hvor jeg laver en videofejl eller sådan noget, hvor jeg så synes, at det her det er ikke godt nok, så standser jeg så slet af den video. Fordi jeg vil gerne have, at det er noget sådan okay, ordentligt noget, jeg lægger ud. Fordi at, der er ingen grund til, at jeg bare smider dårlige videoer ud. Nogen jeg ikke kan lide. Det vil være hul i hovedet, ja. Så hvis der er, at I lige pludselig ser en video, hvor det er sprunget helt frem, så er det altså fordi, at jeg laver en fejl eller et eller andet, hvor jeg har slettet den video. Men det skal jeg nok sige i den næste video, jeg så laver, hvis det sker. Altså videoen efter. Så lad os lige hurtigt få smidt nogle af de her ned i jorden. Og så skal vi vist have lavet den ovn. Nej, det har vi. Så skal vi ikke til det. Sådan. Nu er solen også væk ned, så skal vi til at sove igen. Det var den hurtige dag, det her, synes jeg. Lad os lige få sat noget kød over. Så kan vi spise så spiser vi lige hurtigt aftensmad. Jeg gør nu. Yes. Vi skal have lagt tag på det her nu, så jeg regner med, at vi skal have noget trætag. Nej, ikke trætag, hvad snakker om. Stentag. Bare noget cobblestone, tror jeg. Det bliver til. Det er helt utroligt, så mange får der på det her. I det her map. Det er da helt utroligt også. Hvor lang tid har vi så optaget nu? 12 minutter. Men jeg skal i hvert fald en gang købe sådan en til min computer, hvor jeg kan stille computeren ovenpå, og så sidder der sådan en køler nedenunder, så min computer ikke brænder sammen på et eller andet tidspunkt. Det vil være rimelig trist. Man skal først lige have en mobil. Jeg har købt mig en mobil. Så jeg lader min fødselsdag her den 29. oktober, og derfor har jeg så købt den. Så har jeg lige fået resten af pengene, regner med. Ja, det jeg mangler. Det skal være en Samsung Galaxy S3. Jeg er ikke lige med på det der iPhone fis der. Jo, måske. Altså jeg synes deres 5'er, den er fin nok. Altså, den er rigtig god at holde ved og sådan noget. Jeg synes bare, at det er rigtig mange penge at skulle give for en mobil. Det billigste jeg har set, det er 5.500 uden abonnement. Jeg kan få en Samsung for 4.000. Og endda billigere. Så jeg kan ikke lige se, hvorfor jeg skulle give så mange penge for en iPhone. Så nu har jeg fået nej, lad os lige have gjort det. Ej, vil jeg også skulle bare en træne.
skal i hvert fald også lige have minet noget nu. Det er jo bare lige... læg. Er det ikke bare 3? Jo. Kan vi få lavet brød på et tidspunkt. Nå, lad os smutte hen og mine noget sten, synes jeg, vi skal. Jeg laver bare lige en crafting table her. Sådan der. Jeg tror bare, at vi gør det her henne i bjerget. Nå, men i hvert fald, der er 2, der har set min anden video. Altså, det er bedre end ingen, selvfølgelig. Det er det. Men man skal vel også starte et sted, som jeg sagde i sidste video. Kan jeg jo heller ikke regne med, at man bare får måske 40 videovisninger lige med som. Det tror jeg ikke. Jo, jeg har engang haft en anden kanal, hvor det faktisk gik rigtig godt, og men lige pludselig så kunne jeg ikke gå ind på den. Jeg tror, fordi jeg havde kommet til at lave en anden kanal lige før, og så ved jeg ikke lige, hvorfor jeg ikke kunne gå ind på den. Det var i hvert fald rigtig træls, fordi det var den eneste kanal, eller det var faktisk den første kanal, jeg havde, hvor det faktisk var gået rigtig godt. Og den er stadigvæk åben. Der er 6 subscribers på lige nu. Så er der åbenbart nogen, der har set videoerne, siden at jeg stoppede. Men det er også fint nok. Det er jo på en måde stadigvæk min, synes jeg. Selvom jeg ikke kan gå ind på den. Det er godt nok træls. Så derfor, jeg har lavet en hel masse kanaler. Hvor jeg bare ikke synes, at jeg har bare ikke kunne lide navnet, og den der, hvor der gik rigtig godt der, den hedder Oliver 8698. Og så tænkte jeg, at med den her kanal, der vil jeg virkelig beholde den, og det skulle være et navn, som jeg gerne vil have, og det er så lavet. Og jeg lavede det navn for, at det skulle minde lidt om den gamle kanal der. Så nu starter jeg på en helt frisk, og starter fra bunden af igen. Så må det være. Det er også fint nok. Men i hvert fald, hvis der er nogen af jer, der har set hertil, så må jeg faktisk gerne skrive noget i kommentaren, så jeg lige har styr på, om der er overhovedet nogen, der gider at se hele min video. Det håber jeg lidt på. Jeg ser lige hurtigt i klokken her. Eller hvor lang tid. Så lige om det ikke gået 20 minutter. Jo, 21 tror jeg det omkring. Men jeg holder også med videoer derinde for 21-25. Måske så skal jeg begynde at lave dem lidt kortere, hvis der er nogen, der vil se lange videoer. Og så er der nogen, der ikke er glad for lange videoer. Så jeg tror, jeg skal holde måske hver anden gang. Nej. Jo, der går en gang imellem. Jeg laver en video på 20 minutter, og så laver... Nej. Det er 20 minutter der omkring. Ligesom den her, den bliver, og den anden, den var.
Og så laver jeg en video på 15 minutter. Så sådan til alle, vil jeg sige. Til dem, der ikke vil have lange videoer, så dem, der gerne vil jeg skal lige have noget træ. Men I må også gerne like videoen, hvis I kan lide den her video. Så er jeg styr på, hvis I om jeg overhovedet kan lide mine videoer. Det er i hvert fald kan mig glad, hvis I lige gad at trykke på like eller dislike for den sags skyld. Hvis I har lyst til det, det må jeg også gerne. Så ved jeg, at der er nogen, der har set mine videoer i det mindste. Eller, ja, altså sådan fuldstændig meget. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg snakker om lige nu. Nå, hvad er klokken nu? Jeg må hellere lige... den er... nu, ja. Jeg er bare lidt i mig. Der er gået 20 minutter, så i næste episode, der regner jeg med, at vi får lagt tag på. Og så skal vi ud og have fældet nogle træer og have fundet nogle gode ting nede i den her mine, vi er i gang med at lave. Så jeg regner med, at vi skal have fundet nogle diamanter på et tidspunkt og noget jern lige til at starte med i hvert fald. Det er i hvert fald være rigtig dejligt. Og en hel masse kul. Men det var alt fra dengang. Og glæder til 3. episode. Og husk like, hvis I kan lide denne video. Og skriv lige en kommentar, hvis I har set hertil. Så vi ses til næste gang. Hej hej.